uden det, jamen, så har vi faktisk øh, lavet en øh, færdig. Ligner et hus, der ligger der i 200 år, når man kommer og ser den bygget på, på Kampsten. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Nu har jeg fået besøg her i morgenstudiet. Det er fra Broløkke Herregård på Langeland. Det er direktøren Dennis Dahl, der har lagt vejen forbi. Godmorgen og velkommen til, Dennis. Godmorgen, godmorgen. Og det der er jo meget, vi skal snakke om. Vi skal både snakke om noget af det, som I har liggende i pipelinen her i løbet af december, men også det nye år. Men jeg kunne godt tænke mig lige at starte et andet sted, nemlig sæsonen her, 2023. Du, jeg havde dig inde tilbage i foråret, da du næsten lige var, var tiltrådt som direktør. Hvordan er 2023 gået ned på Brolykke i Jamen, den er gået, øh, vil jeg sige, over forventning, øh, og øh, vi er stolte af, at vi øh, har så mange gæster forbi øh, det sydlige Langeland og ned på på Brolykke. Men er der, eller, ikke noget, der overrasker dig, men hvilke erfaringer har I gjort jer her i løbet af første år? Fordi vi ved at jo, at Broløk Herregård, det er jo et sted, som I virkelig er blevet totalt renoveret for rigtig mange millioner og sådan noget. Jeg har rigtig meget at tilbyde, men, men hvilke erfaringer har I gjort jer her i løbet af 2023? Vi har gjort os rigtig mange erfaringer, og øh, vi har selvfølgelig også øh, derfor prøvet en masse ting af. Og det meste af det har heldigvis virket. Og noget af det, det, det virker ikke. Så, så vi er også vi er blevet meget, meget skarpere, og vi har også fået bekræftet den her lokale store opbakning, så, som der heldigvis er. Ja, for netop den der lokale opbakning, den der lokale, del I gerne vil være selvfølgelig på Langeland og række ud til, til de lokale, den er jo super vigtig. Og det er jo også dejligt at se, hvordan I så også er blevet taget imod med, med alle de her mange forskellige arrangementer og aktiviteter, I har, har, har tilbudt. Ja. Altså, lokalopbakning, det er afgørende for os, for, for vi kan ikke det her alene. Det er, det er helt afgjort. Så vi er rigtig glade for, når vi har lavet de her arrangementer, som, som høstfest og mordens aften, og nu laver vi igen det her med med og håndbold og sådan noget. Det bliver så godt besøgt, og folk rigtig gerne vil komme og se det. Men vi har også åbnet huset op. Vi siger hele tiden, at det er åbent, man kan komme og gå, som man vil. Gå rundt i stuerne og tage familie og venner med og, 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 og se det hele. Og udover, det er gået rigtig godt for, for Brolykke Herregård her i 2023, hvad med dig som, som direktør også? Det var også, som sagt, ja, en, en ny rolle, du, du tiltrådte. Hvordan, hvordan har det også været for dig sådan personligt? Ja, jeg er jo utrolig forventningsfuld, da jeg stod her, øh, da vi stod og talte sammen her i studiet foråret. Og, øh, jamen, øh, det er gået meget, meget hurtigt, synes jeg. Øh, Dagen er fløjet afsted, og det er jo et tegn på, at, øh, at øh, vi ikke keder os, og øh, der har været en masse øh, spændende udfordringer for mig, og jeg er heldigvis nu formået at samle, synes jeg, selv et rigtig, rigtig godt team. Så samlet, så løfter vi den her den her meget, meget spændende opgave. Men det har været hårdt, og det er det stadigvæk. Men det havde jeg også afstemt med min, min familie på forvejen, i forvejen. Og selvfølgelig har det været været hårdt, som du siger. Der er blevet lagt rigtig mange timer i det, og I har også, som du siger, lavet rigtig meget indtil 2023. Men vi er jo slet ikke færdige med 2023 nu, når vi rammer december lige om lidt julemåneden. Jeg ved, her i starten af december måned, der har I for resten en, eller forresten, der har I en koncert, hvor I er for Monique, der kommer og spiller op. Ja, altså øh, vi havde også julekoncert sidste år, og det, det havde vi besluttet skulle være en fast tradition. Så det gentager vi naturligvis i år med Monique, der kommer og synger, og vi har noget juleklip for børn, og der er selvfølgelig noget en øh, juleplade, og der er elbeskiver og æbleskiver osv., og rundvisninger. Øh, og så har vi faktisk planer om næste år at udvide det her til at starte op øh, stille og roligt som et øh, julemarked på, på Langeland, så det, det kan jeg allerede godt løfte sludder for. Ja, for jeg skulle, det skulle jeg nemlig til at sige, altså julen er forbundet med en masse traditioner, og jeg skulle lige til at sige, et julemarkedet på, på, på Brolyk Herregård, det er jo næsten oplagt. Ja, det er det. Det, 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 det kan vi også godt se. Vi ville gerne i år øh, have begyndt på det, men, øh, men ja der er så mange andre ting. Og når vi gør noget, så skal det være ordentligt øh, i første omgang. Så, så øh, det gør vi næste år, og så men altså vi har pyntet op over det hele, og man kan hele øh, ja, fra nu af lige om lidt, øh, komme og se stuerne. De gamle stuer flot pyntet. Og og, og, Kostallen, og gårdspladsen, og videre. Man skal være meget velkommen. Og lige med et så snakker vi, fortsætter vi vores snak om Brolykke Herregård, og ja, også et nytår, der venter, og så selvfølgelig også, hvad I har på plakaten for 2024. Det her er, Hele Sydfyns Radio. Og det er en morgen, hvor jeg har besøgt direktøren fra Brolykke Herregård på Langeland, Dennis Stahl, Og Dennis, nu fik vi lige snakket om, hvordan 2023 er gået for jer indtil videre, og det er jo, som du selv fik sagt, gået over al forventning. Og her i starten af december, der har jeg inviteret os ind for til en koncert med, med Monique, noget, der skal være en tradition, og allerede er blevet det, at I også havde julekoncert sidste år. Og næste år, så bliver det endda også med, med ja, et lille julemarked, som så kan vokse større og større. Men når, hvis der rammer nytår, så ved jeg også, så, der skal du også på arbejde. Ja, det skal jeg. Og det glæder jeg mig også til, øh, sammen med øh, mit fantastiske personale. Fordi øh, vi har faktisk stort set næsten udsolgt øh, vores nytår. ikke Og øh, vi gør mere ud af det i år. Jeg ved ikke, om det er det øh, rygte, der har gået. Men, øh, men øh, vores værelser er faktisk stort set øh, ja, udsolgte, og øh, det bliver et brav en fest. Men det er noget med, at netop, som du siger, det kan godt være, at værelserne er udsolgt, men vi vil jo stadig gerne have, folk kommer, så du, du har faktisk tilbudt at være chauffør. Ja, fordi uh, sidste år, så lidt for sjovt, jamen, så kørte jeg nogen hjem øh, om natten. Uh, jeg havde selvfølgelig ikke drukket. Uh, og uh, det blev taget godt imod, så jeg tænkte, at det kunne da godt være, at der var nogen i, i, i nærliggende sommerhuse, og igen for at få lokale med, jamen så tilbød vi faktisk, at jeg kørte folk hjem uh, to gange i løbet af natten. Og det er blevet taget godt imod, må vi sige, den her gang, så... Og jeg tænker nemlig, det er jo, igen, nu snakker vi også om det her lokale, den lokale forankring, som vi også kan være en del af. Det er jo en god måde netop at samle folk til sådan en, en stor aften, som nyårsaften jo også er. Jo, jo det er det helt sikkert. Og man kan jo både komme i to dage og en dag, ikke? Og det er 50-50 faktisk. Så vi gør, noget, vi gør rigtig meget ud af det, vores nyår. Det gør vi selvfølgelig ved alle vores arrangementer. Men den her, det, det, det bliver en, en signaturfest på, på Brolykke. Og så skal vi også snakke lidt om, om året, der så venter 2024. Jeg ved, der er nogle, nogle festivaler, hvor I jo selvfølgelig også er involveret. Dem kan godt tænke mig lige at, at parkere for nu. Fordi hvis vi sådan snakker om udvikling af Brolykke Herregård, så ved jeg I også, I har, I har, planer om noget sauna og sådan noget, og nogle udvidelser af værelser, der også skal jeg forhåbentlig ske i løbet af næste år. Ja, det er ikke bare en sauna. Hvis man tager det ud nu, så er der gravet et meget, meget, meget stort hul, og det er den nye spa wellnessafdeling, som vi har taget hul på nu, og som vi har store forventninger til sidst næste år. Uden det, jamen, så har vi faktisk øh, lavet en øh, røgsauna færdig. Ligner et hus, der ligger der i 200 år, når man kommer og ser den bygget på, på Kampsten. Øh, den er vi ved at teste af nu og kommer til at åbne her i, til vinter. Og hvordan, hvordan bliver det at kunne, kunne, kunne også tilbyde det? Jamen igen, så er det jo noget unikt, og vi vil gerne være øh, unikke øh, på, på Langeland, og, og vi vil gerne være et eftertragtet produkt, som, som øh, gæster ser, ser frem til øh, at komme og besøge få en rigtig god oplevelse. Og hvad så er så i forhold til, når det hele her står klar, og forhåbentlig i løbet af 2024, jeg kan forstå på dig, at du vil ikke sætte nogen konkrete data på, for der er selvfølgelig mange faktorer, der spiller ind og sådan noget, men, men, også, at der så skal selvfølgelig endnu flere værelser til, sådan så endnu flere kan, kan få del af de her oplevelser. Ja, det er korrekt, og vi går også i gang lige om lidt med, med at bygge endnu flere værelser. En 42 værelser, tror jeg faktisk, der er i alt, så, så, vi kommer lidt over 100 værelser. Og det i sig selv gør, at vi er, kommer i en god liga og kan have nogle rigtig gode arrangementer, også i form af, af konferencer og kick-offs og, ja, og koncerter, som vi får, ikke? Fester og ruller ikke mindst. Og lige med et øjeblik, så skal vi snakke lidt mere om fester, nærmere bestemt festivaler, som jo også har på plakaten i 2024. Ja hele Radio. Det er onsdag morgen, du lytter til en ny dag på Diablo. Mit navn er Søren Ørgaard. Og jeg har fortsat besøg i studiet her af direktør nede på Brolykke Herregård på Langeland. Det er Dennis Stahl, som er gæst i studiet. Og Dennis, udover at selvfølgelig sker rigtig meget på Brolykke, så er jo også involveret i flere forskellige ting nede på Langeland. Blandt andet den nye Ø-festival Langeland, der jo ser dagens lys næste sommer. Kan du fortælle mig lidt mere om, hvad er det for en rolle, I spiller i, i den nye Ø-festival Langeland? Jamen, vi er jo en del af, en, vi er en del af fire jo som, som er gået sammen om det her øh, projekt og få den her festival i gang igen. Og øh, jamen, det er helt i tråd med Brolykkes øh, strategi om at gøre noget godt for Langeland også. Øh, så det er jo gårdhaven i Rudkøbing og, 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 øh, øh, og, hvad hedder de, nu kan jeg ikke huske, hvad de andre hedder, men Langeland sammen, ikke? Og så, og også øh, og Good Boys Agency øh, som har gået sammen om det her projekt, som nu er blevet en realitet i uge 30 næste år. Ja, og netop som du siger, ja, de her fire forskellige aktører, der ligesom meget gået sammen, og jeg kan forstå, at I har ligesom haft en form for idé, at vi vil gerne starte noget, og det har nogle af de andre så også, og så har I så ligesom slået sammen. Ja, ja. altså det var faktisk vores ejerskab, uh, Jørgen Hansen, der kom op på mit kontor en dag. Uh, når han sidder i sofaen med krydsede arme, så ved jeg, at han er ved at få nye idéer. Uh, og så sagde han til mig, hvad Dennis, uh, hvis du keder dig, skulle vi så ikke uh, tænke lidt over at få gang i den festival igen? så har vi muligheden for at prøve vores øl jo. Ja, det grinte jeg lidt af, ikke? Ja, vi grinte lidt sammen, og... Men nu er det en realitet, at vi står i det heldigvis, fordi det, det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Ja, fordi det, der bliver kendetegnet ved den nye øfestival Langeland, det er jo det her med, at det kommer ikke kun til at finde sted et sted på Langeland. Det mm. bliver jo netop sprækket ud på, på hele ja. øen. Og det er jo det koncept, vi er helt vilde med, at at festivalen ligger jo op til, at man skal se hele Langeland jo. At man ikke skal... Vi vil ved med at hænge ud på Festivalspladsen, men man skal tage ud og se øh, Langelands fantastiske rammer og aktører, der findes øh, rundt omkring. Og vi kører jo shuttlebus konstant i de tre dage, der, der, der er festival, så vi kan jo få, få solgt alle vores værelser. Ikke? Og holder hele ugen forskellige ting med musik og forskellige mad og sådan noget fra, fra mandag af. Så det, det bliver spændende. Og det er jo altså den sidste uge i, i juli måned. Men så ved jeg også, at I stopper ikke der, for så rammer vi den øh, i starten af september måned. Ja. Så kommer der lige en, en festival med. Det kommer så til at finde sted på Brugeløkken med, ja. med Nærfestivalen. Ja, Nærfestivalen i, med Michael Falk er jo øh, et unikt projekt, øh, og formålet i sig selv er jo øh, altså velgørenhedsformålet. Vi er super, super stolte af at være en, en del af det. Michael øh, til udvælger også til det. Det synes vi bare er fantastisk, og det, det håber vi, det, eller det ved vi, det kommer vi til at fortsætte med. Men der bliver festivalen jo på gårdspladsen Brolykke, og øh, de her 3.000 blænder, der bliver solgt på 5 minutter, de, øh, de skal jo være der et sted jo, det er jo 1.500 om dagen, der skal kunne sidde inde på gårdspladsen, og der vil være food trucks, arrangementer begge dage. Og kan du fortælle mig lidt mere om altså processen? Nu siger du, de har jo udvalgt jeres location. Hvordan, hvordan, kommer, hvordan foregår den her dialog så mellem jer og Michael Falk? Jamen, den foregår ved, at han har været nede hos os, jo, og, og Michael er jo øh, i forvejen lokalt forankret og bor nu i, i Rudkøbing. Og øh, Kåstaden, som vi har dernede i vores eventsal, øh, han er han meget begejstret for, især akustikken øh, og så rammerne i det hele taget. Så i samarbejde med Event C, så tager de den beslutning at, at, at afholde det på, på Brolykke, og vi siger jo ikke nej til noget, jo. <laughs> så, vi vil gerne være med, øh, især i sådan et projekt her, så det bliver meget, meget spændende. Det er i hvert fald noget, vi glæder os rigtig meget til øh, alle de festivaler, der kommer, og alle de mange ting, som I altså også har i støbesken her i løbet af, i hvert fald i løbet af 2024. Yeah. Dennis, jeg siger mange tak for at besøge den her morgen, og så må I have rigtig god december måned, og rigtig god, god nytår, når I kommer der til. Tusind tak. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Det er blå.